På mange måder markerede 2017 begyndelsen af et nyt Norden. Vi er gået fra at have to forretningsenheder i form af tørlast og tank, til nu at have tre ved at have splittet tørlast op i en dry operator og en dry owner. Med opsplitningen, som var gennemført i midten af 2017, har Norden skabt en stærk platform, der sikrer en mere agil tilgang til langsigtet værdiskabelse. Og samtidig har det forberedt Norden til at levere bedre resultater og øget værdi for vores aktionærer. Og vi er kommet godt fra start i det, vi har vendt 5 års underskud til et justeret årsresultat på $28 millioner, eller ca. 170 millioner kroner. Da det er vores prioritet at bibeholde finansiel styrke, indstiller bestyrelsen dog, at der ikke udbetales dividende for året. Årsresultatet blev primært skabt på baggrund af en meget stærk performance i 4. kvartal. Her genererede Dry Operator et justeret resultat på $14 millioner, Dry Owner genererede $12 millioner, mens tankforretningen kom ud med et resultat på $2 millioner i et ellers meget vanskeligt marked. Resultatet i Dry Operator viser noget af det potentiale, vi mener, der er i denne nye forretningsenhed. Gennem markedsindsigt, logistisk optimering og korte markedspositioner kan Dry Operator kombinere skibe og laster og generere en margin på hver skibsdag. I de første 6 måneder har Dry Operator på denne måde genereret et justeret resultat på $12 millioner. Mens fokus i 2017 har været på at etablere Dry Operator, lægger vi i 2018 vægt på at øge profitabiliteten og sikre, at vi kan skalere platformen til at levere vækst og afkast og dermed forløse det fulde potentiale i denne forretningsenhed. Dry Owner, som håndterer Nordens langsigtede eksponering til tørlastmarkedet i form af egne og langtidsindbefragtede skibe, kom også godt fra start i andet halvår af 2017. På baggrund af global makroøkonomisk forbedring og stærk kinesisk import, viste tørlastmarkedet, som illustreret ved Baltic Dry Indexet, tegn på bedring. Da en stor del af Dry Owners kapacitet er eksponeret til markedet, var Dry Owner også i stand til at nyde godt af denne forbedring. I andet halvår af 2017 genererede Dry Owner således et justeret resultat på $19 millioner. Mens de to nye tørlastenheder kunne nyde forbedrede markeder, var vores tankflåde noget mere udfordret. I dønningerne på de mange leveringer af nye skibe de seneste år og de høje olielager var tankmarkedet i 2017, som forventet, udfordrende. Vores tankflåde overgik dog endnu engang markedet og genererede i gennemsnit en daglig indsejling, som lå lige knap $1,500 over markedet. Så til trods for svage markedsforhold, formåede vores tankforretning faktisk at generere et positivt justeret årsresultat på $14 millioner. Og selvom vi selvfølgelig foretrækker stærke markeder, giver de svage rater dog også attraktive muligheder for at øge kapaciteten, både på kort og på lang sigt. Og de muligheder har Norden udnyttet. Udover at købe 2 secondhand MR-tankskibe, kunne vi i løbet af 2017 øge kapaciteten betragteligt gennem både korttids- og langtidsindbefragtninger, som i alt øgede kapaciteten med, hvad der svarer til over 70 skibsår, hovedsageligt med fremtidig levering. Og dermed har vi udnyttet de svage rater til at øge kapaciteten som forberedelse til bedre markeder. Begyndelsen af 2018 har dog budt på meget svage rater, men vi forventer stadig, at tankmarkedet vil blive bedre i løbet af året og har positioneret os til dette. Så med udsigt til et tørlastmarked, der forventes at fortsætte den gradvise bedring, en ny agil forretningsenhed i form af Dry Operator, 10.000 åbne dage i Dry Owner og en tankforretning, der gang på gang har overgået markedet, forventer vi et positivt justeret resultat for 2018. Den overordnede forventning afspejler en generel forbedring i tørlastmarkedet og et tankmarked, der har startet året med meget svage rater. Men det forventede resultat afspejler også i høj grad de mange initiativer, som Norden tog i 2017 for at forøge værdien for vores aktionærer i årene, der kommer. Og det ser vi frem til at gøre. Tak fordi I lyttede med.